Det er det 4 år siden. 1, 2, 3, 4 år siden jeg blev vegetar. Og når det er 4 år siden jeg blev vegetar i dag, hvad så bedre end at lave den ret, som jeg lavede for 4 år siden. Så nu skal vi se, hvad jeg skal bruge. Følg med. Her er retten, som jeg lavede for 4 år siden. Og nu spørger jeg nok, om Rasmus, hvad der er i. Og det kan jeg fortælle jer. Der er sådan set. Det er skrevet her. Der er gulrødder, løg, hvidløg, tomat, chili, peber, salt, olie og lidt kål. Og det er rosenkål. Så det skal vi have købt ind nu. Vi er med. Fanden, der kom rust på min bil. Det er skidt. Udelukkende veganske varer, hey. Det her er, hvad der kom ud af det. Og nu tænker I sikkert, det ser det dyrt ud. Ja, 133,95 kr. I menu. Men man kan jo så sige, at så har man jo varer til 4 eller 5 gange endnu. Så det er smart. Nu skal vi hjem og lave mad. Nu er vi kommet hjem og har købt nogle forskellige ting. Og til den her lille ret, der skal du bruge broccoli, majs, kikærter, salt, peber, chiliflager, peber, gulerødder, ris, løg og tomat. I kan godt huske sidste gang jeg lavede en wok-video, ikke? Sidste gang jeg lavede en wok-video, der brugte vi en lille hakker. Men den har jeg ikke set mig at bruge i dag, fordi det gjorde jeg heller ikke dengang jeg lavede det for 4 år siden. Og det her, det er jo en lille fejring i dag, så vi går bare i gang og gør det på den helt rigtige måde. Det hele handler om, hvad hjertet er fuld af. Her er det ikke, hvad hjertet er fuld af, men hvad gryden er fuld af. Gryden, den er fuld af vand. Og i vandet, sådan en her. Som altid skal du bruge en kniv. Og du tager lige og piller de her hvidløg en lille smule. I sådan nogle, eller det er jo så 5. Vi nøjes med 3, for jeg magter virkelig ikke at pille flere. Løg. Det næste, et stort løg. Så skal risene i. Jeg har lige opdaget en ting. Det er de forkerte indkøb, jeg har gjort. Det skulle have været rosenkål. Beklager meget. Altid skyld den på. Peberfrugt. Gule rødder, der tager vi 4 styks. En osteskære. Jamen Rasmus, du har jo kogt gris før. Jeg kan sige så meget, at eftersom jeg har dummet mig rigtig, rigtig meget og købt dem her, så bliver vi nødt til at koge dem der først. Det er bare at vente nu. Ja, og sådan ser det ud. Så det er det, jeg laver tit ofte. Og broccolien, som skulle have været rosenkål her, men alt i alt et meget lækkert resultat, og tak fordi I gad at se den her video. Husk at give nogle kommentarer, fordi det kan give jer selv og hinanden noget inspiration. Og jeg har lige min stativ på, og mine fingre ryster rimelig meget, så I må undskylde. Tak fordi I så med. Ses i den næste video.